Hej og velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal, hvis du er subscribed. Hvis du ikke er, velkommen til min kanal, og husk at gå ned og subscribe. Jeg har rigtig længe gerne vil lave sådan en Instagram Q&A, og det tænker jeg, at jeg vil gøre nu. Det er faktisk rigtig sent torsdag aften. Det er faktisk meget sent. Klokken er 20 over 12 om aftenen. Og jeg har ikke nogen video til i morgen, og jeg vil rigtig gerne uploade det hver tirsdag og fredag. Og så tænker jeg, så må jeg hellere se og få filmet noget til jer. Og ja, jeg vil gerne lave den her Instagram Q&A med nogle spørgsmål, jeg faktisk fik for, eller har fået meget på det sidste. Og jeg har taget nogle screenshots af nogle spørgsmål, jeg har fået. Så ja, jeg tænker egentlig bare at gå lidt i gang. Hvis der roder lidt i baggrunden, så beklager jeg, at det er bare et tæppe og en pude, der ligger på sengen. Og jeg gider ikke lige rydde op. Lad os bare komme i gang. Der er en, der spørger, hvad er din drømme i fremtiden i forhold til hus, børn og andre mål? Vi starter hårdt ud her. Jeg vil rigtig gerne en dag have hus og børn, men jeg er jo trods alt kun 23. Ikke fordi der er nogen rigtig eller forkert alder at starte med at få børn eller alle de der ting. Det tror bare ikke, det passer så godt ind i vores liv endnu og tænke for meget på. Altså hus vil vi rigtig gerne have. Vi vil rigtig gerne købe vores eget sted en eller anden dag, når det kan lade sig gøre. Jeg tror børn, det er sådan noget, vi tænker på, skal ske lidt længere ude i fremtiden. Andre mål er, at vi vil rigtig gerne nå ud og rejse lidt sammen. Tage på sådan nogle rejser til Australien og Japan, og jeg vil rigtig gerne på sådan en lang roadtrip i USA sammen med Simon. Og sådan lidt. Så jeg tror også, at vi gerne vil nå nogle af de ting, inden vi ligesom skal settle down med hus og børn og sådan noget. Hvad min yndlingssnack er. Jeg kan godt lide sådan at snakke på mad. Altså, giver det mening? Sådan, ikke at lave mega meget, men stadig at det er mad. Selvfølgelig ikke lige nu, hvor jeg er på kostplan. Der er formiddagssnack, det er sådan noget proteinbar. Og der kan jeg rigtig godt lide Bodylabs proteinbar. Den med, hvad er det, hazelnut and chocolate. Og så kan jeg rigtig godt lide, hvad hedder den? White chocolate and cookies, tror jeg den hedder. Det er den blå og den grønne. Dem kan jeg mega godt lide. Så det må nok være min yndlingssnack lige nu, mens jeg er på cosplay. Men ellers, hvis jeg ikke var, så havde det nok været chips. Med dip. Hvad vil du gerne blive, eller være, når du bliver stor? Jeg kan rigtig godt lide det her med YouTube og Instagram og dele ud af mig selv på den måde. Og jeg kan rigtig godt lide kommunikationen blandt mig og jer, der ser med. Og det er også derfor, jeg elsker, når I skriver til mig, fordi det er derfor, jeg godt kan lide det her. Og det er så rart at vide, hvem det er, der egentlig ser med. Og hvad jeg får ud af det. Så helt klart på en eller anden måde at kunne leve af, ikke nødvendigvis af YouTube, det vil jeg selvfølgelig rigtig gerne, men det kommer rundt på så mange ting. Men at leve af det her med at arbejde med sociale medier og videoredigering, sådan nogle ting. Så er der en, der spørger, om jeg må se min hund og hvor gammel hun er. Og hun er ikke lige herinde lige nu, men jeg kan sætte et billede ind af hende lige der. Og hun er... Skal lige regne. Hun er der over 7 måneder. Hun er fra slutningen af juli, så hun bliver 2 år til sommer. Tiden går mega stærkt. Så der er en, der spørger, hvordan man kommer i gang med, eller hvordan hun kommer i gang med at træne igen. Og jeg kender så godt til det her med slet ikke at være motiveret til at tage ned og træne, eller komme i gang med træning igen. Jeg føler altid, at man siger det der med at komme i gang igen, fordi man ligesom har været i gang før. Jeg har lært meget på det sidste det her med, eller ikke på det sidste, men generelt har lært meget om det her med, at lad være med at vente på, at du føler dig motiveret til det, fordi at du kan altid finde motivation til at lave 10.000 andre ting, som du egentlig hellere vil, end at tage noget at træne. Men gør det ligesom til en af dine vaner. Ligesom det her med, at jeg ved ikke, om man skal sige, at du trækker ud toilettet, når du har tisset, uden at tænke over det. Du tænker jo ikke over, har jeg lyst til at trække ud i toilettet. Du gør det bare, fordi det er sådan,
det er vane, og det skal man, ikke? Det var måske lidt mærkeligt eksempel, men jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Ja, og prøve at gøre det til en af de ting, hvor at det er sådan noget, der bare sker per automatik. Og det er selvfølgelig noget, man skal øve sig på. Man bliver nødt til at presse sig selv, men på et tidspunkt, så bliver det også bare en vane. Og så lad være med at gå så meget op i, om du har lyst til at tage dig ned. Du skal bare gøre det. Bare komme afsted. Ja, det er nok mit bedste tip. Hvorfor synes du, at astrologi er så spændende? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg synes, at astrologi er spændende, fordi jeg synes, jeg får en bedre forståelse for, hvorfor at mennesker gør, som de gør, og bedre forståelse af, hvem de er. Det synes jeg bare er mega fedt. Jeg synes, det er mega spændende at lære mere om mennesker, og på andre måder, end hvad man sådan har været vant til ellers. Hvis nu man kommer ud for nogle konflikter eller nogle problemer eller et eller andet, så synes jeg, jeg har meget nemmere nu ved at vide, hvordan jeg skal takle mennesker ud fra, hvad deres horoskop siger. Og det går, at det lyder som en total volapyk for nogle af jer. Og så også bare det her med, astrologi er rigtig vigtigt, at I ved, at det er jo ikke baseret ud fra de der horoskoper, man finder i dameblad og i aviser og sådan noget, fordi jeg synes personligt selv, at de der horoskoper, de er noget fis. For mig er astrologi noget meget dybere. Hvis I søger på YouTube, hvis I gerne vil lære mere om det, så giver det også bare rigtig god mening. Og jeg har endnu ikke mødt nogen, hvor at deres identitet eller sådan deres personlighed ikke passer til deres horoskop. Og man har mere end bare sit stjernetegn. Man har også noget, der hedder sit månetegn og sin ascendant, hvilket også spiller en rigtig stor rolle for, hvad man er inde i, og hvordan andre opfatter en, og hvordan man egentlig er, og alle de her ting. Jeg synes bare, det er mega spændende. Hvis I var i tvivl og ville vide det, så er jeg vægt i stjernetegn. Det vil sige, at jeg er fra oktober. 1. oktober. Så er der en, der spørger, hvorfor jeg hedder Jones til efternavn. Og det gør jeg simpelthen, fordi min far, han er fra England. Så det er derfor. Der er en, der spørger, om jeg har nogle gode råd til, når man føler sig ensom. Det er en pige, som har en veninde og en lille familie. Hun har flyttet rundt hele sit liv og er 17 år og har boet 15 forskellige steder. Hold op, der er så mange steder. Men nu bor hun alene, og det er mega ensomt, når man ikke nogen kender i byen eller har nogen fritidsinteresser. Jeg kan godt se, at det kan være rigtig, rigtig svært. Også det her med, hvis man måske ikke er så meget typen, der er så god til selv at søge kontakt til andre mennesker. Men jeg tror bare, at det handler også lidt om at give det lidt tid. Måske prøve så vidt som muligt at opsøge kontakt til nogle andre mennesker. Sørg for at få besøg af sin familie, uanset hvor stor den er. Jeg har heller ikke en særlig stor familie. Så ofte som de kan. Tag ud og lave nogle ting, hvor man kan møde nogle mennesker. Men ellers så kan man jo også møde mennesker på alle mulige andre måder. Fitnesscenter, eventuelt. Jeg tror også bare, det er rigtig vigtigt det her med at huske, at der er ikke noget forkert ved at føle sig ensom. Fordi det tror jeg, vi alle sammen gør på vores egen måde. Og det kan man også gøre, selvom man har en kæmpe familie og har 20 veninder eller flere end det. Også hvis man har kæreste og det hele. Man kan sagtens føle sig ensom. Det gjorde jeg meget, da jeg havde det rigtig skidt med depression. Og jeg føler mig enormt alene. Og jeg tror også bare, det er vigtigt det her med at også lade folk hjælpe, eller hvad man skal sige, når de prøver at tage kontakt og så videre, så lad dem altså tage imod det, men i hvert fald bare husk, at der er ikke noget forkert i det. Altså jeg tror, det er nok noget af det mest normale efterhånden, at folk føler sig ensomme og føler sig anderledes og ikke gode nok og alle de her ting. Og det er jo bare så forfærdeligt, og jeg har det også selv sådan til tider, men vi er alle sammen gode nok. Vi har alle sammen lige meget ret til at være på den her jord. Der er ikke nogen, der har første ret, og der er ikke nogen, der fortjener mere, end du gør. Vi fortjener alle sammen lige præcis det, vi gerne vil have. Kylie Jenner har ikke mere ret til penge og være glad, og at det kører godt, end du har. Jeg siger det bare. Så i morgen. Der skal jeg til frisøren og have ordnet mit hår, så det er nok sidste gang, at I ser mit hår sådan her. Nej, det er det nok ikke. Jeg har en rimelig voldsom udvoksning, jeg ved ikke, hvad man kalder det, som I nok kan se. Det får vi styr på i morgen. Det er også ved at være et halvt år siden eller sådan noget, jeg fik farvet hår, så
Det trænger. Men det får I jo lov til at se, fordi at jeg kommer til at filme det. Så det får I lov at se på tirsdag. Der kommer der en vlog ud fra, ja, at jeg får ordnet mit hår. Så det bliver mega fedt for os alle sammen. Ej, det bliver dejligt, at jeg får ordnet mit hår. Jeg håber, I synes, det var okay med sådan en lille sit down snakke video. Vlogs er nok det, som jeg bedst kan lide at lave. Jeg kan godt lide at lave alle mulige slags videoer, men jeg kan rigtig godt lide at lave vlogs. Og jeg ved også, at det er det, som I rigtig godt kan lide at se på min kanal. Så det vil jeg selvfølgelig også fortsætte med. Jeg tænker også, det er måske meget godt en gang imellem lige at lave sådan en sit down catch up snakke video. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvis du ikke har subscribet til min kanal endnu, så husk at gå ned og gøre det. Og tryk på den der klokkedems. Det har jeg aldrig sagt i en video før, men tryk på den der klokke, der er dernede. Fordi så får du faktisk en notifikation, hver gang jeg uploader en video. Og vil det ikke være fedt? Så kan du være en af de første, der ser min video. Det er der bare. Jeg stopper nu. Husk også at like den her video, så vil jeg blive rigtig glad. Og gå ind og følg mig på Instagram, hvis du har lyst. Der er ingen tvang herfra. Så ses vi jo bare i min næste video på tirsdag, hvor I får lov til at se forvandlingen med mit hår. Jeg håber, I får en rigtig god dag. Og så ses vi bare på tirsdag, ikke? Hej hej!